Mit navn er Trine Bakkesen Klitgaard, og jeg vil gerne fortælle om projekt Skolesmart. Projekt Skolesmart er en forebyggende indsats, som er beregnet til børne- og klassefællesskaber i 3-10 års alder. Det er udviklet med støtte fra Egmont Fonden og fra Havrehedsskolen i Nordfyns Kommune. Materialet på hjemmesiden det udvikles løbende i samarbejde med forældre og fagprofessionelle, og så prøver vi også i høj grad at inddrage børnene. På hjemmesiden der kan man finde materiale og forløb, som passer til ens egen børnegruppe, og det er ret vigtigt for os, at man tilpasser efter behov, fordi det er jo jer derude, der kender børnene allerbedst, og som ved, hvad det er, der er behov for. Projekt Skolesmart har 3 forskellige mål. Det første mål er, at vi gerne vil give børnene en viden om, hvordan man får det godt, og hvordan man klarer modgang. Og det gør vi ved at have 7 forskellige trædesten, som kan trænes både ude i børnehusene og i førskolen og i indskolingen. Vi ved jo godt, at svære følelser det er noget, der opstår i alle børns og også i voksnes liv. Men problemerne skal takles helt forskelligt alt efter, hvad det lige er for en årsag, der ligger bagved. Derfor er projekt Skolesmart udarbejdet som sådan en værktøjskasse, der kan give nogle handlemuligheder, når ting bliver svære. Skolesmart er ikke tænkt som et individuelt redskab til at hjælpe børn med at takle kriser, belastning og stress. Og det handler heller ikke om at gøre noget, der er rigtigt eller forkert, men det handler om at vide, at det er okay at fejle. Børn må også gerne vide, at modgang er en naturlig del af livet, og de må gerne få en positiv erfaring med selv eller med hjælp, og kunne håndtere det, der føles svært. Projektets andet mål er at skabe gode relationer til voksne og til kammerater. Og det vil vi gerne opnå via sådan nogle små, hurtige, lokale indsatser. Vi ved, at vores relationer til hinanden er noget af det vigtigste for, at vi kan trives som mennesker. Og der er det vores fornemste opgave som pædagoger og lærere at være med til at skabe børne- og klassefællesskaber, hvor der er deltagelsesmuligheder for alle, og hvor vi også hjælper hinanden med at bygge gode, sunde måder at være sammen på. På hjemmesiden kan I finde værktøjer til små, hurtige indsatser, der kan gøre en verden til forskel, f.eks. via aktionslæring. Projektets tredje mål er at give børnene en oplevelse af, at overgangen og skift er overkommelige. Og det vil vi gerne opnå via sådan fælles sprog og tilgang blandt de fagprofessionelle. Vi ved fra forskningen, at overgangen i børnelivet har stor betydning for børns trivsel og læring. Og ved at benytte materialet gennemgående i børnehuse og førskole og skole, så skabes der den her genkendelighed og et fokus på at mestre, som kan være med til at bygge bro i overgangene. Skolesmart indsamler data og inddrager børn i at skabe den her sammenhæng. Rigtig god fornøjelse.